Hej Arne, jeg vil i denne video fortælle lidt om sammenhængen mellem en første- og andengrads funktion. En førstegrads funktion bliver også kaldt en lineær funktion. Og der kan vi se, at der er en grøn lineær funktion her. Den er kaldt en kanon. Den andengrads funktion, det er den her parabel, den røde parabel, vi kan se. I det her tilfælde har jeg kaldt det en granatbue eller granat. Og det er fordi, man kan se den lineære funktion ligesom et kanonløb, hvor når kanonkuglen bliver skudt ud af kanonen, så vil den danne en bue, der minder om en parabel. Det er sådan et eksempel, man tit bruger i matematikken. Det er en bold, der bliver kastet, eller en kugle, der bliver skudt. Her vil vi kunne se, at der er nogle sammenhæng mellem leden i de to udsagn. Jeg har min lineære funktion, der er der et led her, som er uafhængig af variabler. Det er også det, vi kalder en konstant. Der er en konstant i begge to, og jeg har i mine funktionsforskrifter herover sat, at konstanterne skal være det samme. Den er 2 i begge tilfælde. Det betyder også, at vi ved, at begge de her to, henholdsvis linjen og parablen, de skærer y-aksen i 2. Den kan jeg forandre her op og ned, og så vil de følge hinanden. Herover der har jeg også et andet led. Det er, at vi har et eller andet tal, der bliver ganget med x. Og det sker begge steder. Og det her har jeg også sat lige med hinanden, og I kan se herovre i funktionsforskriften, at det led, det er lige med en halv. Og det betyder faktisk, at lige præcis det punkt, hvor den skærer y-aksen, der er hældningen det samme begge steder. Men hældningen er jo konstant i det her tilfælde med min lineære funktion. I parablen, der er hældningen meget afhængig af, hvor på parablen vi viser. Men altså lige præcis i skæringen af y, der er de ens. Det er et af de mål, man typisk ikke bruger så meget, men det er meget godt med til at illustrere, hvad vi har med at gøre. Så det sidste, det er den her med x i anden. X i anden, den findes kun i den ene af funktionerne. Den findes kun i andengradsfunktionen. Så når jeg forandrer den, så er det kun en parabel, der forandrer sig. Jeg har valgt at sætte den negativ, fordi mit eksempel her, det er altså en granat, der bliver skudt ud af en kanon. Og den her granat, den bliver skudt ud af en kanon. Og der kan jeg indstille hældningen hernede i. Og med det her, der kan jeg forestille mig, at jeg kan indstille, hvor kraftig jeg skyder den. Jeg skal lige se en ting her. Hvis jeg sætter den lige med 0, så ligger de oven i hinanden, og så forsvinder det led, der hedder x i anden på granatens. Så den er altså fortsat lige ud. Men jeg tager for eksempel minus, at den er minus 0,1. Så er der en stor granat, eller en stor krudtmængde i min kanon, og så indstiller jeg nu lidt på hældningen på min kanon, og så kan jeg se, hvor langt min kanonkugle bliver skudt ud. Det her, det er højden, hvor kanonen bliver skudt af fra, hvis den bliver skudt af, for eksempel, det er en bazooka, der bliver skudt af fra skuldrene af en person, så kunne det være her i 1,90 eller 1,80. Det kunne også være, at den bliver skudt af fra jorden, så er den helt ned i 0. Hvis den er nede i 0, så kan I se, at vores konstant forsvinder fra de to funktionsforskrifter her. Nu vil jeg så se her, kanonen der bliver skudt af fra jorden. Den bliver skudt af i den her hældning. Hældningen, lad os sige, 6 for eksempel. 0,7 tager vi som et eksempel. Så vil kanonkuglen være fortsat den retning, hvis du er ude i rummet, og der ikke har været noget modstand. Men i vores eksempel, hvor der er en tyngdekraft, så vil vores kanonkugle ryge herud til 7 meter. De 7 meter, dem kan vi også vise her ved at finde en skæring mellem to objekter. Der er en skæring her i A. Det betyder altså, at den rammer x der, hvor der er 7. Jeg kommer med et andet eksempel nu. Den samme kanonkugle her, den skal ud i... Den bliver skudt af fra 1,80 meter. Vi tager 2 meter for at få nogle pæne tal. 2 meter. Og så bliver hældningen, den laver vi lige lidt mindre. Vi skyder faktisk fuldstændig lige ud. Det er svært at ramme. Nu skyder vi bare fuldstændig lige ud, og vores granat den rammer kun mod jorden her. Der kan vi se, at vores lineære funktion den er fuldstændig vandret. Den er også forsvundet heroppe fra vores andengradsfunktion, og nu har den bare et lille fald.
Jeg viser endnu en gang skæringen herned, herude. Skæringen er nu 4,47 meter, og vores granat vil altså være kommet ud i 4,47 meter. I det her tilfælde, der vil hældningen også være toppunktet her. Det er et toppunkt. Og på den her måde kan man fortælle lidt om, hvad en lineær funktion og en angrebsfunktion har med hinanden at gøre.